Det der er et sjovt lille trick, du kan gøre alle steder, hvor end du er. Det eneste, du skal bruge, er en kuglepind eller en tus. Trick er ude på, at du tager den ind i din hånd, siger til din ven, at han skal gøre det samme, tager hånden ned og siger, at han skal dreje den rundt. Sådan der. Du kan prøve det hjemme, hvor du sidder lige nu i stuen på skolen og gør det her engang. Tag den sådan her mellem fingrene, drej den rundt og sådan der. Det er ikke så svært vel, eller er det? Det er nemlig utrolig svært, hvis ikke man har den lille detalje med, at når man holder dem her, inden når man bøjer dem ned, tager man tommelfingrene og krydser dem sådan der. Så man kan dreje den rundt den vej der. Så du tager hænderne, krydser tommelfingrene, og så kan den dreje hele vejen rundt. Du kan også få den til at dreje tilbage igen. Sådan der. Et sjovt lille trick at tage med sig, hvor end du er. Bare